Gut. Na klar. Woo! Okay, you have to stay in. Og nu skal jeg ned endnu en forgæves dag til do. Hvor mange lampe bamser kan du sidde? Hvor mange lampe bamser kan du sidde ved en harddisken? Lidt mere excitement på. Du er ikke lækker nok lige nu. Jeg er endnu mere lækker. Du er lækker. I know, men den der cola der, den flyver mig op. Og nu skal jeg ned endnu en dag til do, der forgæves har prøvet. At det der med kvinder. Giv en stor velkommen. Ja. Prøve Knud! Hitler! Nej, jeg sagde forkert. Nå, du sagde forkert. Jeg tror også, at Kyle her bagved. Imponér hende, ikke? Jeg synes ikke, det gik så godt. Jeg prøver igen. Sniksnak. Nej, jeg mener, vi prøver igen. Nå, på den måde. Ja. Vi tager scenen igen. Ja. Ah, okay. Jeg synes ikke, det går så godt, som jeg siger. Nej, det er rigtigt. Ja, vis nu din datamat for pokker. Imponér hende. Jeg vil gerne have lidt mere modspil der, fordi jeg er ikke bange for, at jeg gør det forkert endnu. Tvivler du mit fodskab? Ræk mig mere ned af det, du har sagt. Hvad har du gang i? Du er negativ igen. Ja. Okay. Både min øl og jeg er en hand. Må jeg snippe din port? Kamera kører. Min telefon ringer. Alt er vel. Hvem ringer? Ejner? Ejner? Hvad fanden ringer Ejner? Han ved det bedre end at ringe til os midt under optagelsen. Hvad fanden laver Ejner? Vil du gifte dig med mig, eller vil du bare se min JPEG? Hvis du skulle føde en pige, hvor tror du så er det bedste møde i? Jeg tror, det bliver bedst på fødeklinikken. Kom her. Hvad har du gang i? Det går rigtig godt. Jeg snakker med hende. Okay, hvad har vi at tale om at snakke med hende? Du snakker med mig. Hvad har vi talt om? Hvad har vi talt om at snakke? Hvad har vi talt om at snakke med dem? Hvad har jeg snakket? Hvad har jeg tak? Ej. Hvad har vi snakket om at tale med dem? Hvad har vi talt om at snakke med dem? Det var så gerne. Og så klip. And the crowd goes wild. Ej, det synes jeg er stærk. Det er smuk, Rainbow. Jamen, der er ingen, der vil have mig.